så er vi i gang. De år, jeg har gået med metaldetektor, der har jeg koncentreret mig om det lokale område, jeg bor i. Jeg synes, det er lidt ligesom at samle et puslespil. Det her med at være med til at finde nogle ting, som kan fortælle en historie om et område. Det, jeg også har med, når jeg er ude og søge, det er fundsedler til koordinater, så jeg kan se, museet kan se præcis, hvor det er, genstanden er fundet. Så er jeg poser med til fundseddel og genstand. Og hvis det er, der er tale om en porøs genstand eller noget, der skal være ekstra, jeg skal ikke være ekstra påpasselig med dem, så ryger det ned i sådan en æske her. Jeg bruger blyant, kuglepen, det har det med at svadre ud, og den er ikke let at skrive med i regnvejr. Så altid blyant. Jamen ja, det ryger til affald. Så er der de her pinde, jeg har med, så jeg kan se, hvor jeg er kommet til på marken. Den nederste refleks, den reflekterer sollyset rigtig fint, så jeg kan se, hvor jeg er kommet til. Den øverste reflekterer lyset fra min pandelamp, når jeg går om aftenen. Så har jeg også nogle små afmærkningspinde med i farvet og med reflekser. Dem har jeg til, hvis det lige pludselig er, at jeg finder en koncentration af mønter for eksempel. Så kan jeg få en idé om, hvor samlet de ligger. Og hvis museet skal ud og måle op præcis med deres GPS, så er det let at finde. Så når jeg kommer ud til en mark, så starter jeg egentlig i den ene side, og så er det egentlig bare at gå fremad og afsøge den. Lidt ligesom at slå græs. Altså. Og for at bevare overblikket over, hvor langt jeg er kommet, så bruger jeg de her pinde, som jeg stiller i jorden. Og når jeg går frem på marken, så starter jeg med at stille en pind i højre kant af, hvor min metaldetektor kommer til. Og så går jeg 20-25 meter frem. Og når jeg så kommer 20-25 meter frem, så stiller jeg en ny pind. Og det gør jeg så 100 meter frem, noget i den stil. Når jeg så er kommet 100 meter frem, så vender jeg. Og så flytter jeg så pindene, når jeg går tilbage, til venstre kant. Og på den måde kan jeg hele tiden overskue, hvor jeg er kommet til på marken. Udover det at gå og afsøge med detektor, så er der også mange andre ting, det giver mig. En ting er faktisk mødet med mennesker. Det er at møde en landmand og få lov til at gå på hans mark. Hjælpe ham med at finde en skældpæl. Og så er der også naturen. Det at høre den første lærke eller se musvågen hænge over marken. Og så er der også fantasien. Det at stå med et eller andet og have fået det i fundposen og gå videre og søge videre på marken. Og så tænke, hvordan pokker den der genstand nu at havne på den her mark. Og hvis den nu kunne fortælle en historie, hvad kunne den så ikke fortælle?